Justin Ongar. Thank you.
så fik vi lige en demonstration på vilje og kampgejst af de to unge her heroppe i ringen. Giv lige en kæmpe hånd, kære publikum. Men vi har kun én vinder her af aftenens anden kamp. En tøjkamp i minus 56 kilo. En C-klassekamp, der gik 3x2 minutter. Og det blev i det blå hjørne. Ah!